Kære Sara, vi kendte hinanden siden vi var helt små og startede i børnehave sammen. Faktisk så kendte vi hinanden langt før børnehaven, da vi har været naboer siden vores begge fødsel, uden vi vidste det selvfølgelig. Jeg kan stadig huske de første dage, da vi startede i børnehaven. Jeg var alene og rigtig skræmt, men vi fandt hurtigt sammen, og siden de dage i børnehaven, der har vi været uadskillige. Jeg fik hurtigt følelsen af, at dit hus var lige så meget mit hus, som mit eget var. Og sådan har jeg det stadigvæk den dag i dag. Jeg håber, du har det på samme måde, og du ved, at min dør altid er åben for dig. Vi har altid været der for hinanden, gode som dårlige tider. Jeg har mistet tal på, hvor mange sommeraftener, hvor vi bare totalt hygget og har nydt hinandens selskab. For eksempel så var der den gang, hvor den nye virkelig populære sushi-restaurant åbnede i vores by. Og som de tøser vi er, så var det selvfølgelig dem også, at vi skulle ned og prøve den. Så det gjorde vi. Og så altid så var det en virkelig hyggelig tur med fantastisk mad, der lød mega meget op til forventningerne. Men aften tog dog en vældig drejning. For da vi kom hjem iskolde og propmætte, så gik det hurtigt op for os, at vi ingen nøgle havde fået med os. Og ikke nok med, at vi ikke havde fået nøglen med os, så gik det også hurtigt op for os, at du selvfølgelig havde glemt at lukke altandøren. Men det kan man jo sige var helt uheld, for det fik hurtigt en vild idé, der i mine ører lød totalt urealistisk og sindssyg, men når jeg tænker over det, så er måske ikke alligevel, hvad den kommer fra dig. Du gik målrettet mod altanen, og det næste jeg ved, det var, at du var inde gennem døren, og så var jeg også snart indenfor. Gudskelov for dine klatreevner. Det er en af de gode historier, der viser, hvordan du fortsætter i dag, og hvordan du altid tager sagen i egen hånd, og ikke lader forhindringen stå i vejen for dig. Men selvom langt største del af vores minder er uforglemmelige, så har vi som de fleste andre også haft det på nedture. Men som man siger, så kan man ikke være rigtige veninder, uden at være gået igennem medgang og modgang sammen. Selv i mine og min families sværeste tider har du været der. For eksempel, da jeg fik den forfærdelige nyhed for et par år siden, at mit elskede mor havde fået cancer. Jeg var selvfølgelig knust, så jeg søgte hjælp hos den eneste person, jeg følte mig rigtig tryg på. Og det var dig. Selvom klokken var mange, så skyndte du dig ud dørene hjem til mig, for at være der for min familie og jeg. Og det er en ting, som jeg altid vil være virkelig taknemmelig for. Jeg vidste ikke selv, hvad jeg havde brug for at få det bedre, men heldigvis så kender du mig så godt, så du vidste præcis, hvad der skulle til. Og selvom situationen også er svær for dig, så gjorde du dit bedste, og du formåede at få mig til at slappe meget værd af. Din støtte den fortsætter igennem hele forløbet. Når det hele blev for meget for mig, så kom du altid forbi med lækre sager og en hjælpende hånd til at få mig på benene igen, og det hjalp altid. Den her episode har virkelig bare bevist over for mig, hvor gode veninder vi er, hvor meget du betyder for mig. Jeg beundrer mange af de gode kvaliteter, du også har. Du er en meget åben person, som gør, at du altid kan snakke med nogle nye mennesker og få nye venskaber. Du er utrolig omsorgsfuld og tager dig af alle, som den her episode også vises. Også om det er dit ansvar, eller hvis du selv har meget at tænke på. Til gengæld så er du et kæmpe rodhoved. Og jeg må altid give en hånd med, når jeg kommer hjem til dig, og vi skal sidde på værelset, før vi rent faktisk skal finde et sted at sidde. Og jeg tror, der kan gå flere dage, før tallerkener og plastik ender i opvaskemaskinen. Jeg kan selv ikke vente på alle de eventyr heller, som vi skal ud på, og alle de minder der står i vente. Vi har allerede nu fået hvor vi skal på vores 9. klassestur, og selvom det måske ikke lige var drømmestedet, så glæder vi os alligevel rigtig meget til, at vi skal til Island. Jeg glæder mig til de anderledes oplevelser, der venter os. For eksempel så kan jeg overhovedet ikke vente på at være den første, der skubber dig i iskoldt vand, når vi skal ud af river rafte. Det bliver en voldsom hyggelig tur. Selvom vi altid har følt os hjemme i hinandens hjem, så har det altid været en kæmpe drøm for os at flytte sammen, når vi bliver ældre. Så hver gang vi var i byen, så ville vi altid gå rundt og udpege de huse, vi godt kunne tænke os at flytte ind i sammen. Og der er der heldigvis ikke så lang tid til nu. Og jeg glæder mig stadigvæk virkelig meget. Så Sara, du er en virkelig god veninde, og du betyder alt for mig. Du er der både op- og nedture, og du skal vide, at jeg også altid vil være der for dig. Jeg elsker dig overalt på hele jorden. Så jeg vil gerne udbringe en kæmpe skål for at fejre den fantastiske person, du er. Kæmpe tillykke med konfirmationen. Jeg skulle sige kæmpe tillykke.